Hej og velkommen til den her video. Vi har Valdemar og Eskil med. Og det er mig og Hvidberg, der spiller. Og vi filmer begge fra vores telefoner. Så hvis I inden har set det på Hvidbergs kanal, og I gerne vil se det fra min vinkel, så søg på Marmeladen M. Så kommer det fra min vinkel. Og vi skal spille nogle flyvebaner. Nå, vi bare har serveren, og så venter bare på en kanal. Hvis den så er klar igen. Ej, det må jeg ikke. Og vi venter. Din loader slet ikke. Det er hvad skal der, eller? Ej, det står der. Nu må den holde. Okay, vi prøver lige at gå ind på der. Det er den der. Ja. Så vi får play. Play. Ja. Nej. Okay, det er så. Nej, det er at vi var på. Jeg kan sgu godt nå på noget. Er du klar? Ja. Okay, Hvidberg er lad os begynde. Du må ikke begynde for mig. Ja, det er det med nye skin. Den flækkede lidt af. Den der. Råber ham ud. Jeg er mega prof til det. Har du taget vinger? Jeg spawner altid på det. Men egentlig også slet ikke ved at få ned. Okay, hvor er den her? Den her også. Du ved godt, du skal have vinger. Ja, jeg ved det. Nå. Okay, Hvidberg, lad os se klar. Nå, jeg havde det der. Bare slet for det. Det er lige meget med den. Kom. Det virker. Vent, sådan der. Okay, er I klar? Jeg er i gang. Nej. Starter. Vi dykker for langt. Op. Ned. Og kan vi... Nej! Okay, Hvidberg. Jeg overlever. Ej, nu skal jeg bare... Wow. Ej, nu er jeg nødt til at drukke det her. Det er virkelig klogt. Så klogt. Hvis jeg lander i vand, ikke? Jeg ved godt, hvad jeg havde gjort, hvis det var mig, der havde... været den. Jeg kan noget, der er meget hurtigere end det her. Også husk at følge Valdemars kanal ned. Marmeladen. Men det kan godt være, at han skifter navn. Ja, fordi man kan ikke søge på navnet. Det virker ikke engang. Nu skal jeg være klar. Hvorfor er jeg altid flyver for langt? Det er helt vildt. Hey, stop Pikachu! Hvad? Ja, det må jeg undskylde. Det var min mor og min lillebror. Det er Pikachu. Jeg fløj ikke for langt der. Okay. Det må jeg undskylde. Ej, det går godt. Jeg flyver mega langt. Du må gerne så tale, Eskil. Det er lige meget, det kommer med. Nej, du er bare ligeglad med, eller jeg er det. Ja! Jeg klarer første. Nej! Jeg skal ramme den! Ej, bruger du det her? Ej, jeg klarede den rent. Så Hvidberg, jeg kommer til næste step. Og drenge, prøv at se, hvad jeg har på. Jeg har allerede vinger. Det er den her. Okay, hvad står der? Easy. Det er den her. Hvad skal du? Jeg skal ligesom flyve her. Og så skal jeg ligesom lande der.
jeg døde på det der. Nej. Jeg var fedt. Det kommer til at tage lang tid. Luca, kan du ikke lige tige stille? Ja, det må du gerne, men du skal... Nej, det mener de ikke, jeg døde på det der. Lige nu ikke. Der er Minecraft så sindssygt til. De siger hele tiden, jeg dør, når jeg slet ikke dør. Det skulle også irriterende. Nej! Hvad skete der? Lort! Nej! Jeg prøver. Så. Ja. Jeg skal lade en DJ. Jeg skal lave en DJ. Ja. Okay, nu ruller jeg bare videre. Hvad laver du? Jamen, jeg kan ikke dø på andre måder. Hvorfor kravler du ikke bare op? Ligesom med. Jeg bruger cheater-taktikken. Det er FIFAs bedste opstilling. Ja. Så det er sjovt, at... Prøv at se. Ej, det er jeg ikke lagt mærke til. Man skal være i noget hold. Der er lige kommet Messi, Ronaldo og Neymar, og han er nødt til at gå efter den tysk. Der er ikke noget til det, jeg gør det bare. Flyver du ikke gennem ringene? Nej. Det gør jeg heller ikke. Hvis man så rammer, så det er jo bare mega ja. Det er løgn, nej, hvor er du heldig. Hey, Hvidberg, vend på mig. Vend på mig, Hvidberg. Ej, jeg sidder seriøst fast herhenne. Hvorfor? Det var lige... Ej. Nej, du er heldig. Den så. Ej, det må jeg ønske lige smadre den her. Jeg skal lige op og hente mine vinger. Det er sjovt, jeg er ikke kommet op. Det er mega mærkeligt. Nej, det har jeg på mig. Ej, og så kommer Marcelo for en udfisk. De wings på mig. Jeg kommer videre, vent. Nej. Hvorfor tog du et ekstra par med? Bare flyv ind i glasset, du mister ikke liv af det. Eller det gør jeg ikke. Nej, det lå Tak. Jeg faldt ikke lige ned der, vel? Jo, for jeg kiggede. Ej, kan man ikke respawn? Nej. Ej, hvor irriterende. Det var da godt nok irriterende. Det var sgu for. Den eneste grund til det er fordi der er hekser og sådan noget. Og Game of Thrones og sådan noget pis. Kom. Ja! Yeah. Og nu kommer Ronaldo igen. Ej, det er fandme... Hey, du der! Hej! Ej, det gør du. Ej, stop. okay, det må vi. Nej. Jeg tog bare den her. Okay, du starter. Kom så, du starter. Yahoo! You waste me up! Kan du ikke bare lande i vandet her? Hvad sker der? Hvad fanden var det der for et lag? Jeg ved ikke. Det fandt du godt, det der videre. Jeg bruger Tinder-måden igen. Er det sådan der? Er det Ali? Ej, hvor irriterende.
Jeg skal Den skal nok til. Okay. Ja. Okay, du skal lige have en kig. Ja, Eskild. Jeg vil ikke mere. Så ved du, nu klarer jeg den måske lige lidt. Prøv at se, hvis man går ind i vandet, og så op. Det går dårligt lige nu. Hvis man går sådan her ind i vandet, og så op, så giver den et ekstra skud, så er det. Der. Er du dernede? Nej, nu røg jeg nedad, fordi jeg kiggede nedad. Okay, nu står der noget nyt. Level 3. Supersonic Difficulty Medium. Okay, ved hvad, du gør det først. Okay, wait for... Vi kan bare lige... Det er også snart tid til, at vi skal rundt den af. Nej, det er det sgu ikke. Jo. Jeg vil ikke rundt den af. Nå, dejligt. Så kan du bare lave en til? Nej, så kan vi lige så godt bare lade den køre. Har vi en? Ja. Okay, kom så videre. Der er nogen, der pækker. Okay. Ej, se hvor tæt på jeg var. Ramte du? Ja, selvfølgelig gør jeg det. Ja, selvfølgelig gjorde jeg også det. Du kan selv gå ind på YouTube-videoen bagefter og se, nu pacer jeg dig. Jeg ramte loftet sådan, og så mistede jeg ikke liv, og så røg jeg ned. Og så mistede jeg heller ikke liv. Jeg havde den der reklame kommer, fordi der er mega meget lyd på. Altså, lyden den er skruet virkelig højt op i forhold til, hvad lydstyrke man er på. Lydbær, kan du se mig deroppe? Ja. Okay, der var en sky. Du dukker. Okay, det griner, man går lige op i en sky. Det gør jeg ikke. Det er næsten gaming. Den er fløjet forbi. Stop. Det har en gave til dig. Yeah! Hvad er det? Det ved jeg ikke. Okay, hvad står det? Jeg Level 4, Twisted. Okay, den er hard. Eat. Klar, 3, 2, 1. Får man ekstra point, hvis man rammer i dem der? Ej, det er det. De 2 vinger. Ej, det ser sgu ikke så godt. Jeg ved, hvad det er rigtigt. Very hard. Hvad? Jamen, du behøver sikkert. Jeg går bare. Det gør jeg også sidst. Tror du virkelig, man skal prøve? Jeg går bare. Det er fuldt liv. Difficult hard. No, it's not hard. Lydvær, kig i den kiste til højre. Det er den, der er bedst til. Okay. Nej, vent. Tryk på knappen, Lydvær. Haha, jeg fik førstepladsen. Se, det er tredjepladsen. Prøv at kigge i den der. Du må nøjes med andenpladsen. Jeg vandt! Jubidua. Okay, Lydvær. Så det er en fuck, det er vigtigt. Du prøvede at smide mig. Hey, det var godt. I den der troede jeg faktisk højere, det var der. Undskyld, du slår bare. Okay, comment on my YouTube channel for more maps. Okay, hvad er din YouTube-kanal? Det ved jeg så heller ikke. Thanks for playing. Hope you enjoyed. Det gør Map. vi virkelig. YouTube Phonix. Ham kender jeg godt. Okay, ham skal vi se.
Okay, Hvidbar, subscribe if Okay, Hvidbar. enjoy it. Nu skal vi bare runde videoen af, synes jeg. Ja, Okay, håber virkelig, I kunne lide videoen. ja, Fordi den har altså taget os noget tid at lave. ja. Vi ses. Hej.